Velkommen her til Mr. Magnus. Se, der er en flot blomst. Den må man ikke røre ved, og man får en bøde på 1000 kroner, hvis man smadrer den. Se, nu rører jeg lige ved den. Det er der sikkert ikke noget at gøre. Hov, det var ikke meningen. Hov, ved du hvad, vi gemmer den bare. Jeg er naturelsker. Sådan, den ser da stadig meget fint ud. Gør den ikke? Okay. Prøv lige at se den der. Den flyver. Prøv lige at se den blomst der. Den er godt nok grim. Undskyld, den er meget, meget pæn, hva'? Prøv lige at se den der. Prøv lige at se den der. Ja. Det her det er jo ligesom et nødråb til alle, ikke? Det er advarer om, at naturen den er faktisk ret dejlig, ikke? Den er faktisk så dejlig, at den er dejlig. Og det var dejligt godt. Because, yes. Og naturen den er bare dejlig, ikke? Så ligger der sådan nogle flotte blomster, ikke? Så man selvfølgelig ikke må træde på, ja. Og det er bare rigtig spændende alt sammen. Det er natur, ikke? Og så også elskere. Vi må ikke bande, vel? For så kommer der sådan en lyd. Beep! Og ja, nu skal jeg fortælle lidt om mig selv, ikke? Beep, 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 beep.